din Brøndbys anfører her. Ja, jeg synes, det er spot on det her med. De har de chancer, de nok skal bruge, og man kan forvente at få mod et Fortuna Hjørring-hold. Og vi snakkede selv om det defensive i dag. Det har slet ikke været, som det ellers, de ellers har været så stærke i foråret. Det blev simpelthen fornemt, især i Ashley Reefner, der fik lov at spille et brav kamp. Og vi ser det jo lige her, hvad hun gjorde allerbedst. Den her afslutning, den fejler jo ingenting. Og kan man nærmest tale om, at den her tidlige scoring, som de får Brøndby, ender med at blive lidt en ulempe for dem? Fordi det virker jo som om, at der er et eller andet mentalt, der simpelthen går galt derefter. Ej, jeg tror ikke, det er deres scoring, der gør noget. Jeg tror mere, det er det her med Fortuna Hjørring forsvaret igen så hurtigt, så de når slet ikke ligesom at få det her momentum, som et mål kan give, og den her glæde, fordi der er Fortuna Hjørring altså knivskarpe i hurtigt at punktere det, og det har selvfølgelig stor betydning. Her ser vi målet for Signe Bortrup til 3-1 efter 61 minutter, som reelt var med til at afgøre kampen. Derfra kunne de ganske roligt køre sejren i land for Tuna, og selvom der var Brøndby-muligheder, så var det aldrig helt tæt nok.